er lige ankommet til Madrid. Klokken er 6:15. Ja, så ligger og snover sidste 3 timer, så jeg har ikke fået lukket et øje. Vi står lige helt tættet efter møderbruget. Far har lige tjent op hastigheden over på legepladsen, så jeg på min højre. Goddag, det er muy bien. Fuck godt. What's up, man? Så lad det være. Ej, du er fucking grim, Holm. Du er bare grim, og du lige tager mig lige. Valencia, endelig, endelig. Når jeg sidder til en fest, skatter de har sparet med dig, selvom de var lidt væk. Og nu siger de var ram, ligesom stegflæsk. Byen over byer, sorte skyer, hvide heste, blå sukker. Så Jesper Klods måske. Jeg mener, du hister noget, man. Prøv at se, hvad det er for noget fucking 100 ligeglad. Jeg forstår heller ikke dig, man. Du laver en fucking kylling, fucking sprødsteg. Det er lort. Tænk på dem i Afrika, man. Tænk på mig. To fætter. Godmorgen, det er Madrid. Det er lækkert. Se, man kender sig på du.
Bare lidt ud af den her. Så vi kan købe. Ja, det er godt det her, ikke? Det er rigtig godt. Det har været en fornøjelse og hyggeligt. Lad alle sammen lidt bedre at kende, og vi ses forhåbentlig en anden gang. Nej, jeg har ingenting at sige. Det er også en god tur. Fordi du er alt for grim. Fantastisk. No sleep. Jeg barberer på Max behåret boller i boblebadet. Fantastisk. Det der sker, det er, at vi er tilbage, efter vi har fløjet i 2 timer fra Madrid til på vej mod København. Men selvfølgelig efter 2 timer, så finder piloten ud af, at han har flået på den forkerte rute. Det der sker, det er, at vi venter på det andet fly. Hvad har du at sige til det, Ismail? Det er fucking lort, mand. Kan du lide det? Pilot. Og han er idiot. Ja, idiot. Nej, den er god. Ja, det første var det mega bra, men så bagefter så var det sikkert så bra, fordi så kom vi tilbage. Jeg er muy sur. Så meget. Hvad vil du gøre, hvis du møder pilot? Sur hvad? Det ved jeg ikke, hvad. Forstår ikke, hvor svært det kan. Slagsang. Hvad rimer på pilot? Idiot. Jeg kan hjem nu. Hjem til mor. Vamos a la casa.